Hej Jan! Hør lige her, vi skal lige spille ind den sang her, ikke også? Ja. Ja, er du med? Hvad så er det, okay? Jo, vi skal spille ind den sang, som vi sagde i går. Den er kun 50 minutter lang. 60? Nej, 50. 50, okay. Ja. Jeg forstår ikke dansk. Eller jeg forstår vist dansk. Men for helvede. Du skal stemme den her gitaren her. Kom nu, lad os nu høre. Nej. Jo. Skal vi gå i gang med sangen? Ja, kom her. Okay, så kører vi! Dejlig aften.